kiss for you. Åh, ja. Nu har jeg lige fået mine en masse, og jeg glæder mig vildt meget til at se, hvordan Emil han klarer det. Hvad så, Emil? Ej, du står vel ikke og dufter til nogle blomster? Der er så mange, der er kommet med blomster, Mikkel. Jeg er sådan en god mand. Jamen, Emil, du skulle stå og arbejde. Ja, det gør jeg også, Mikkel. Jamen, jeg har også lige arbejde. Jo, tak, men Emil, ved du, hvad jeg har hørt? Nej. At chefen ikke er hjemme. Er chefen ikke hjemme i dag? Eller han er i hvert fald ikke på kontoret i hvert fald. Det har jeg lige hørt fra nogle arbejdere. Ej, hvor fedt. Altså, det er fordi, Emil, at der er jo kun én dørvagt, og det er dig, og ellers er resten miner. Du må ikke komme forbi, Mikkel, medmindre du afleverer en blomst til mig. Så. Tak, hej, Emil, kom du bare, Emil. Der er jo ikke nogen hjemme. Eller det... Skal vi lukke dørene? Hvad? Bandlyste spillere? Åh, ja. Ej, det lyder lidt barskt. Ej, der står en arbejder, Emil. Prøv at komme og kigge. Så kan vi lige hilse på ham. Prøv at komme. Ham med dig? Hej. Nå, han er vist travlt. Nå, ja. Men Emil, der skulle ikke være nogen chef hjemme. Ej, skal vi så lave nogle drengestreger? Det tænker jeg nemlig. Okay, er du klar? Ej, der står en deroppe. Og det må også være en arbejder. Åh, der er der nogle stykker. Ej, der står også en der. Okay, det er sjovt det her. Det er nok fordi, de også har hørt, at chefen ikke er hjemme. Ja, måske. Ja, det kan være. Nå, der er nogle nyheder her. Vil du det... have en blomst, du? Det vil han ikke. Så... Ja. Værsgo. Ja, nej, jeg vil gerne have den, Emil. Vil ikke have min blomster? Nej. Nå, men Emil, ved du hvad? Jeg synes, at vi skal starte med at kigge på hans kontor. Oh yeah! Ja, fordi at det var da mega, mega fedt. Og der var nogle rigtig dejlige, bløde sofaer derinde. Hvor er det nu? Ligesom den her. Doing, doing, doing. Ja. Ej, Mikkel? Ja? Skal vi lige... Det her, det er jo de ledige stillinger. Skal vi lige... Shhh. Hov, skal du smage? Så, okay, hvad skal jeg skrive? Det er jo postbud. Okay. Post. Bud. Ja. Så. Okay. Sikkert over nogle drengestreger af vej, Emil. Ja. Nå, men jeg tror, det her er kun for personale. Okay, vi er jo sådan set personale. Kom. Ja, Mikkel. Kom. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke kan åbne dørene, Mikkel. Det er fordi, at du er dørvagt, Emil. Det giver jo ikke mening, at jeg så ikke kan åbne dørene. Emil, prøv at høre her. Dørvagt, ikke? Det er... Jeg er ked af at sige det, ven, men det er altså bare no-go. Altså, ja. Se, hvad der står der. Hvor? Ved misbrug af knappen ville det kunne føre til fyring. Prøv at komme. Ej. Det var lave. Hvis fremmede kommer ind i slusen, kan de brændes her. Prøv at stille dig ind, Emil. Okay. Jeg åbner lige for dig. Ej, Mikkel, det ved jeg ikke. Nå. Prøv at trykke på den. Okay. Ej, Emil, prøv at komme. Hvor var det kontoret var? Der er nogle ventestole her. Okay. Det er sikkert, hvor de skal vente på at få deres stilling at vide. Det er lige her. Gå ikke ind uden tilladelse. Bla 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 bla. Ej, men nu kan du få tronen. Ej, yeah. Og vi kan hoppe på bordet og alt muligt. Ej, det derinde, det ligner et mødelokale derinde. Ja, det ligner et mødelokale. Prøv at komme. Ej, det fik vi da slet ikke set før. Prøv at komme. Ej, hvor fedt. Ej, hvad? Der mangler lige nogle blomster i dem her. Kan du sætte dem der i? Ja, det kan jeg vel nok. Sådan der. Sådan der. Og så lige en rød en. Ej, det pynter jo som... Altså, som Sørens. Hej. Jamen, jeg tror, vi har vores eget personlige sæde herinde. Fordi det her, det må jo være til alle arbejderne. Ja. Ej, hvad er det herovre? Nå, er det sådan en skuffe? En skuffe? Ej, og det her, ej, det må være min plads, Emil. Hvor skal jeg så sidde? Jamen, det ved... Herovre på fodretter? Ja, det ved jeg ikke. Altså, det... Jo, ja... Nå, men i hvert fald, Emil, så det her mødelokalt, og vi skal da lige rundt og se hele bygningen, skal vi ikke det? Prøv at komme ud, ven. Kom, sådan der. Okay, hvad mangler vi så også, Emil? Det ved jeg ikke, Mikkel. Det ved du ikke. Jamen, jeg ved jo heller ikke. Der er en trappe heroppe. Ej. Det var vist heroppe, hvor at ham den ene, han gik rundt. Ej, så kan vi bare stå heroppe og kigge. Ej, Mikkel, prøv at gå herop. Hov. Hvad? Prøv at gå herop. Skal jeg gå herop på? Og så prøv at hoppe derud.
Hop herud. Hov. Ja. Så står jeg sådan en minibar på kom. Eller er det sådan en reception? Er det en reception? Det ved jeg ikke. Jeg kaldte det bare en sodavandsbar. Jeg kan lige prøve at kigge. Mikkel. Velkommen til DKD Industries. Det må være sådan en slags reception, Emil. Det er da ikke nogen sodavandsbar. Okay, prøv at åbne. Okay. Velkommen til DKD Industries. Hvad kunne jeg hjælpe med? Var det en ledig stilling som postbud? Jo, tak. Cool. Vil du være, gider du gerne lige at bringe den her ud til... Det ved jeg ikke, Mikkel. Nej. Nå, men nu blev jeg da i hvert fald ansat, hva'? Ja. Prøv at komme, Emil. Hop lige ud. Det er fordi, at... Altså, ja. Til jer, der undrer jeg over, hvorfor Emil han ikke lige kan. Det er fordi, at Emil han er dørvagt. Det siger lidt sig selv. Ja, det ved jeg ikke, Mikkel. Ej, men jeg ved alt om sikkerhed, og du burde gå med styrthjelm nu. Du har ikke engang selv en på. Så sikkert et forbillede. Nå, ja, den er lyserød. Hvem har så ikke en på nu, var? Den er lyserød, det tæller ikke. Nej, men Mikkel? Ja? Jeg har noget mega lækkert til dig. Nå, da. Det er så noget, man får foræret, når man er dørvagt, du. Ej, hvor lækkert. Okay, ja. Der kommer han løbende igen. Han ser altså lidt rig ud. Kan vide, om han er blevet rig af at arbejde her, Emil? Hvordan, Mikkel? Hvad? Jeg faldt hele vejen herned. Ej, er du sindssyg, Emil? Nå, men der er da godt nok... Der er så meget mange på arbejde. Ja. Jeg er sikkerhedsmand, og jeg siger, at der skal gelænder på det her. Ja, det synes jeg også. Skal vi ikke lave det? Prøv at kom, så hopper vi lige hurtigt ud og skaffer noget træ, og det kan du da også hjælpe med, Emil. Skal du ikke det? Ja, okay, altså, så det er jo ikke mig, der er miner, vel? Nej, men jeg er jo heller ikke. Altså, jo, jeg er miner, men jeg er da ikke træhugger. Ej, så. Men... Okay, hvorfor noget farve gelænder skal det være? Skal det bare være... Det er lige meget, er det ikke det? Jo, det er lige meget. Okay, vi tager det lyse her. Så laver vi lige hurtigt et crafting table. Det er ved starten. Sådan yeah. Der. Au, Emil! Sikkerhedsvagt! Sikkerhedsvagt! Hej. Sikkerhedsvagt! Hej med dig. Hallo, sikkerhedsvagt! Jeg skal nok få dig sikkert hjem, Mikkel. Tak. Jeg kan få den. En guard! Au, Emil! Du er sikkerhedsvagt. Hvordan kan du lade den slippe igennem? Jeg prøvede, Mikkel. Ej, altså, jeg kan da godt forstå chefen, hvis han vælger at fyre dig på et tidspunkt. Nej, altså. Det var bare for sjov, Emil. Det var bare for sjov. Ja. Nå, men i hvert fald, jeg har 16 stykker lystræ her, og hvordan er det nu, man laver det? Er det ikke bare... Nej, det var ikke sådan der. Hvordan er det, man laver det, Emil? Det ved jeg ikke da. Jeg tror, jeg ved, hvordan. Hej med dig, Mr. Credit, der er du. Ej, dang it. Tror du også, han er... Hvad? Hvad? Han skriver nej i chatten. Nej, ved, hvad? Og måske har han sladret, Mikkel. Ej, han ser lidt sur ud. Ja. Ej, han er blevet sur over, at vi har nakket hans birketræer. Undskyld du, jeg sætter lige sådan en der. Ej, Emil, vi skynder os bare lige at gøre det. Så, nu bliver han glad. Sådan der. Da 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 da. Okay, Emil, jeg skynder mig lige hurtigt at tage det her birketræ. Sådan, Mikkel. Måske opdager han det ikke. Han er i gang med at dufte til alle blomsterne. Sådan, han har ikke opdaget det her. Og han skrev, der kom bare blomster, jubi. Han er mega glad. Sådan, Mikkel. Han opdager ingenting. Vi hugger lidt ad gangen. Kom. Sådan der. Han opdager det ikke. Sådan der. Okay, er du klar? Jeg tager mit fisk. Okay. Så tak, Emil. Det sætter jeg... hjælper på helbreden, du. Ja. Okay, sådan der. Emil, hvordan er det nu, man laver hegn? Det gør man. Skal jeg lige lave det? Ja, du tager bare lige det der. Værsgo. Tak, du. Han ser vildt glad ud. Prøv at se. Det er fordi, vi lige har givet ham blomster, du. Det tror jeg da vist nok ikke. Kunne vi ikke give ham et birketræsapling? Se, værsgo. Værsgo. Ej, hvor bliver han da bare glad, hva'? Se, værsgo du. Værsgo du. Så Mikkel, nu har jeg noget. Sådan der, han fik den. Har du noget nu? Ja. Fedest. Okay, så kom. Upti. Okay, så skal vi bare lige have puttet gelænder på det der. Og Mikkel? Ja? Det er jeg rigtig, rigtig god til, du. Ja. Okay. Se lige en gang her. Ja. Jeg ved ikke rigtig helt. Og hvad er det her?
hvad er det her? Der står, bemærk, du skal venstreklikke for at sælge og så videre. Står der det? Nice. Jo, man kan sælge ting her. Nice, Emil. Ej, hvor nice. Ja. Nå, nå, men Emil, vi skal have puttet galender på det her. Jeg ved ikke rigtig, hvordan. Men det burde du jo vide, du forstår jo, at du er rigtig sådan god til sikkerhed og sådan noget. Ja, prøv at se her. Ej, Emil. Tror du, det skal... Det ikke, Mikkel. Tror du, det skal være sådan der? Ja, det tror jeg. Sådan ja. Der. Jeg kan også godt se, Emil, at man kan ikke falde ud over her. Se. Ja. Det er faktisk rigtigt nok, Mikkel. Det er jo og perfekt. Og han skulle lige se, om han var en af de bandlyste der, du. Ja, det tror jeg ikke, han er. Nå, men i hvert fald, Emil, så synes jeg da selv, at vi lige skal... Altså, det er fordi, jeg ved ikke rigtig, hvor vild du er ved at arbejde her, Emil. Ja, jeg er ikke så vild med det, Mikkel. Nej, det var fordi, jeg tænkte på, Emil, at hvis det var, at vi til sidst ikke skulle arbejde her mere, så var det nok nogle lidt vildere drengestreger, vi var ude i. Ja. Ja. Det var det nok. Ja. Jeg er slet ikke i gang med noget vildt, Mikkel. Hov. Ej, hvad? Ej, stod du der? Hvad laver du, Emil? Mikkel, du er bandlyst. Det står der lige her. Ej, ved du hvad, det tror han ikke på. Han ved da godt, at det er bare dig, der har drillet lidt, Emil, fordi at jeg er der arbejder her, så det ved han da udmærket godt, altså. Det har de jo måske også været, du. Åbningstider. Hovedkontoret har døgnåbent. Arbejdstider. De ansatte arbejder mellem 16 og 20. Og klokken, den er 21 nu. Vi har jo overarbejdet, Emil. Hvad det? Vi skal have løn, du. Det skal vi da, men han er her jo ikke. Han har nogle godterier herinde, du. Han fik jo fri for en time siden. Det er derfor, han ikke er på kontoret, jo. Kom. Okay. Sådan der. Mikkel, jeg kan åbne døren nu. Nå. Og nå, hva'? Men Emil, jeg ved ikke rigtigt. Altså, vi skal finde på nogle rigtige stemme drengestreger. Jeg ved ikke, jeg har noget af det her på mig. Sådan her. Kan man ikke lave sådan et eller andet? Se, Mikkel. Hvad? Så nu er det bare gået amok, Mikkel. Sådan, Emil. Det er jo fedt, det her, altså. Det. Han får sådan plettet gulv. Mikkel, jeg tænker på, skal vi ikke prøve at smutte tilbage til vores hus på Pengebyen 3, og så tage nogle ressourcer med herhen? Jo, det kan vi gøre. Så fik vi godt nok skaffet en masse irriterende ting, var Emil. Og nu er vi virkelig klar til at gøre det her job her over med os. ja, faktisk. Ja, hvad er det, du har medbragt, Emil? Jeg har masse forskellige ting, Mikkel. Jamen, jeg kan godt se, at du, det er nogle forskellige dumme ting. Da. Ej, Emil. Her, Mikkel, hop op med mig. Ja. Det går jo meget hurtigt, og så. Vi ses, du. Ja, Emil. Ja? Jeg ved ikke rigtigt, altså. Tør du ikke? Jo, men. Mikkel. Hvad er der? Tom Freddy der, han har opdaget os. Ej, skynd dig lige ned igen, Emil. Vi finder på en anden måde. Kom. Her, Mikkel, tag dem her. Skynd dig op, du. Okay, bare lige. Har du. Okay. Jeg skal nok komme op, Emil. Hej, Emil. Hej. Jeg tog bare trapperne. Ja, men det her, det var stadigvæk hurtigt at se selv. Ja, det ved jeg ikke rigtigt, men jeg tænkte, Emil, at det her dirt her, som vi har på os, ikke? Det kan vi bruge ind på hovedkontoret. Så lad os se, hvad han siger til det. Jamen, han er jo ikke hjemme. Ej, der står en pige. Hej. Ej, Emil, det er ikke nu. Ikke nu. Kom. Emil, ikke nu. Emil, ikke nu. Hun arbejder også, Emil. Ikke nu. Måske kunne en plante gøre noget ved dig. kom Emil, kom. Så er der, og så bare hele vejen her, du. Det skal bare slet ikke, altså det. Over det hele, og så også lige herinde, kom. Så er der. Ja. Hvad laver I? Ikke noget. Prøv at se det her trick her. Ej, Emil. Prøv at se det her trick her. Er du klar? Det gider ikke. Vi laver ikke så meget. Jeg kan godt sige, at I er fyret. Hvad? Er vi seriøst? 100% seriøst. Er vi fyret? Vi er fyret, Emil. Chest bump. Chest bump. Knuckles. Au. Kan I så komme ud af mit kontor? Ja, med glæde. Du kan lige få alt det her med dig. Og Mikkel, han blev lige postbud lige før. Ja, jeg blev lige postbud. Hej.
Vi fyrede Emil. Ja. Yeah! Ja, yeah, og ved du hvad, ved du hvad det betyder, hva? Nej. Nu kan vi virkelig begynde på vores egen industri, og nu skal vi da ned lige hurtigt og hente nogle kartofler og nogle gulerødder. Nogle kartofler? Nej, der, nå, der er ikke. Nå ja. Lad os se hvordan det er gået med salt. Ja. Oh, ja, det bliver spændende, Emil. Vi bliver. Hvor mange penge har du? Jeg har 9.000. Oj, hvad? Oj, der er der godt nok mange, der er solgt her. Prøv at se en gang. Prøv at se, hvor mange der er solgt. Hvad med dig, Kylle? Ej, hvorfor Emil, vil den ind til os? Ja. Oh, Emil, den bliver vi rige på, den der. Ja, vi sælger æg, så. God idé. Ej, oh, hvad? Det var jeg æg. Jeg fik æg. Æg. Yes. Jeg fik æg, Emil. Det gjorde jeg også. Kom, Emil. Oh, det er så genialt. Ej, Emil, du kan da ikke lukke døren i hovedet på mig. Ej, det var ikke med vilje. Snydt. Nå, men vi kan blive rige nu, Emil, og vi har på sig en lille kylle. Er det krumme? Ja, nu har vi flere, prøv så at se. Er det krumme, det her, Emil? Nej, det er krumme. Det er krumme junior. Nice, Emil, vi bliver så rige. Ja. Yeah.